står alle i Bilderberg, og vi savner dig rigtig meget, så vi har tænkt os at lave en bamse til dig. Og hele klassen, de har været med til at give dig. Så... Og du holder den bare nede. Hvorfor gør det godt? Hvad har I så set i København? Tivoli og Christiania. Rundetårn. Rundetårn. Og hvem byggede Rundetårn? Det gjorde Christian den 4. Fik nogen til det? Ja. Det tror jeg også. Jeg gør det helt alene. Og hvad med den meget specielle dame, der sidder ude med lange linjer? Nej, hende så vi kun bagfra, fordi vi var på Havnegruppen faktisk. Men jeg har set hende før, men jeg synes altså, måske var hun ikke så stor, som man havde forventet. Ja, hun var så stor, som hun faktisk kom til Kina. Og man nu overvejer at bygge på Floridas Harbor en kæmpe restaurant i størrelse med... Ja, den puttede den op og puttede hjertet i. Nu er den varm. Og dejligt. Nu er Johnny klar til dig. Hej, Bonnie. Drenge, hvad synes I om bamsen? Den er meget, meget flot. Ja, mega meget. Hvad synes I? Du? Den er flot. Det er godt. Den er flot. Vi laver 18 år. Nej. Forældre vælger skolenavn. Den skal hedde Johnny. Hanne, Hans, Therese og Hans. Ja, vi skriver. Filmer du? Ja. Vi skriver det som forældre. Ja, jeg accepterer. Du er forældre, Johanne. Hvem er bamsen til dig? En anden. Den er bamsen til en anden. Nej. Det er en bamse. Er det en pige eller en dreng? Det er en pige. Det er en dreng. Det er en pige. Nej, det er personen, der skal have det. Oh my god. Det kan ikke bruge bogstaverne så. Officielle efternavnet. Nej, ikke fyldt da, ikke fyldt da. Og jo, fint. Kom her. Hvad er vores budget? Hvad? Hvad er vores budget? 300. Shit. Jo, men vi har ikke fundet det. I har nok penge, tak. Okay, du venter ved os på kassen. Lad os finde noget, tak. Vi går til kassen. Hej, tænker I? Det ved jeg ikke. Jeg har ikke forstand på Bilderberg. Det skal ikke være for pling-pling, fordi så kan hun ikke ligge på det. Skal hun ikke have sådan noget marchtøj? Perfekt, Johannes det. Det er super. Hvad er det der? Det ved jeg ikke. Jeg tror, det er en kjole. Jeg tror, det er en top eller sådan en kjole. Den er pøls. Nej, det er til pælen. Skal den have rygsæk? Den er så ren. Ej, den er sød. Rygsæk sammen med smoking. Det er Minecraft. 60 kroner. Rygsæk, det passer ikke til smoking. Har vi blevet fan her? Yay! Hvad med dig? Ja. Jeg prøver lige at regne det sammen, det skal være, at vi har prøvet at sætte nattøj. Ej, skal den også have nattøj? Jamen det kan vi få så, hvis det er. 580. Det tror jeg. Og hvem har vi her? Har vi 380? Nu skal vi til at bruge penge. Jeg fik det. Prøv at gøre det, jeg fik det. Ja, vi skal til portal. Jeg er oppe på skamlen. Hvordan tid? Ja, undskyld.
har taget. Jeg har fået tøj. Okay. Og sko. Og underbukser. Vi er så klar. Yes. Hej så. Jeg hedder Cornelius og velkommen til Billeder Bær i Tivoli. Det er her, hvor at bamser bliver vækket til liv. Og der er bamser i alle størrelser. Så vi håber, du passer godt på ham. Man kan ikke give tøj. Skal vi her? Hun skal lige have bukserne lidt lovligt på. Hun? Han? Og så